Noget af det, som vi alle sammen kan have brug for, det er at have en form for meningsfuld beskæftigelse. Det vi med den her virtuelle forestilling gerne vil være med til at afhjælpe, det er at give de her patienter en mulighed for at træde ind i et andet rum. Projektet hedder Det Glade Hjerte Lever Længst, og det er et samarbejde, vi her i Syddansk Sundhedsinnovation har haft og har lavet sammen med ergoterapien og den psykiatriske afdeling i Middelfart, og så selvfølgelig med støtte fra Kulturregionen Fyn, hvor der vi har udviklet en række virtuelle Shakespeare-forestillinger til patienterne i retspsykiatrien. Vores patienter er mennesker med psykiske lidelser, som har begået noget kriminelt, og fået dom, men mange af dem er jo her i mange år og skal have en hverdag til at fungere her i huset. Og det er det, vi skal hjælpe dem med. Vi skal hjælpe med at blive resocialiseret, så de kan komme ud igen og leve et så selvstændigt liv, uden misbrug, uden kriminalitet. Ideen bag projektet den kom, da vi blev gjort opmærksom på muligheden for at søge den her pulje hos Kulturregion Fyn, deres kultur- og sundhedspulje. Vi har egentlig altid haft en lyst til at arbejde i det her felt mellem kultur og sundhed. Vi har haft en stigende interesse i brugen af VR også som en mulig sundhedsløsning og et sundhedstilbud. Og der fandt vi så det her connection mellem sundhed, kultur og så teknologi til at lave de her virtuelle Shakespeare-forestillinger, som det endte med. Det er også syge mennesker, vi har med at gøre, som heller ikke kan have mange aktiviteter på deres ugeplan, kan man sige. Og de keder sig. Men det her, det skulle gerne kunne være med til, at der kommer noget mere indhold, og der giver mulighed for at snakke om andet end den trivielle hverdag, vi måske har i afsnittet. At det kan give nogle gode snakke og noget sammenhold med patienterne imellem. Det her med, hvordan kulturen egentlig kan have en sundhedsfremmende betydning. Der er noget af det, som patienterne har sat ord på, det har været, der er noget særligt at se frem til, når man skal opleve et eller andet kulturelt. Projekter så som Det Glade Hjerte Lever Længst, de kan være rigtig vigtige, fordi vi oplever mere og mere, at vi alle sammen, når det er, vi bliver syge eller har brug for en eller anden form for behandling, at vi har brug for et mere individualiseret behandlingsforløb. Og der er det vigtigt, at vi har en bred palette af behandlingstilbud at kunne tilbyde vores patienter og vores borgere. Og netop sådan et projekt som det her, det er jo noget, der tager lidt fokus væk fra den primære sundhedsmæssige behandling, som det jo som oftest vil være i sundhedsvæsenet, og over på den lidt mere mentale del af det også, og forsøger at inkorporere det, og netop hvordan kultur kan have en helende indvirkning på ens sygdomsforløb.